Ja. Det jeg mest er varme skyld. Ja. At bruge penge på sådan noget pjat. At lave året om til dobbelt A. Lige præcis. For penge kan bruges til mange bedre ting. Der skal mere gang til alle os i første plads på munkede. Okay. Jeg kom fra Aarhus. Det er Aarhus med dobbelt A. Så blev til Aarhus. Bruge penge på sådan noget pjat. Og pink kan bruges til mange bedre ting. Hvad så, bunderøver? Er der gang i jer? Yeah! Kom nu. Er der gang i jer? Yeah! Hvad så, Bøgeskovgård? Er I klar til en fest? Ja! Er I klar til en fest, Bøgeskovgård? Yeah! Jordens fordele. Hvordan de gør det? For dem er deres første kærlighed. Jeg var moden, jeg var moden, jeg ville gå i hundene bag. Men så sagde jeg færdig, hun følte sig som en tosse. Det er sådan, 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 sådan er det jo i dag. La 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 la.
Bøgeskolen er færdig nu. Nu vil vi spille, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. No, no. To be here, whoa, whoa, whoa. This is my life, and I don't care. No, no, no. Der er nogen, der skal videre. Vi skulle komme med i Handicap Grand Prix. Tusind tak. Så det var vist noget med, at Gitte fortalte mig her den anden dag, at vi skulle til Fyn. Var det ikke sådan, Gitte? Jo. Ja. Så... Yes, her kommer den. Trommer først, John. Kom så. Det er sjovt. Ja, det var mega grineren. Hvordan gik det ellers? Rigtig, rigtig godt. Okay. Hvad med dig, Hulsted? Har du det også godt? Ja, men det er jo ikke mig, det handler om. Nå nej, det var selvfølgelig mig. Det er dig lige at spille koncert. Ja. Nu op på en fest, vi har gang i her.